Delphi's løsning, Breeze System, anvender ZBD's elektroniske hyldeforkanter, som har fuld grafiske skærme, og de kræver ingen strøm mellem opdateringerne. De elektroniske hyldeforkanter bliver opdateret trådløst med ZBD's tovejs radiofrekvenssystem, og bare én enkelt bounce communicator er ofte nok til at give dig dækning i hele din butik. Ben Jokumsen er projektleder hos Supercross. Han har arbejdet på projektet med anbefalingen af ZBD's elektroniske hyldeforkanter og Breeze System til kunderne i Supercross-regi. Enkelheden ved denne her løsning er, at vi har få antenner, og så er det egentlig fysisk bare en scan og link med brikkerne, og så tager man en vare ad gangen og scanner og linker, og så er det den enkelte proces. Man skal ikke tænke noget over som bruger i mere i det her, ud over dokke, og så selvfølgelig linket, så varerne kommer hen. Men der er ikke noget med, at man skal tage en bestemt række over, slet ikke. Det feedback, som vi har fået fra personale indtil videre, har kun været positivt, fordi at de her kan fokusere mere på butikkens drift, i stedet for at skal tænke på fysisk og skal skifte papirsugeforkanter. Butikkerne har helt klart, også de AOI'er, vi har lavet, kan vi se, at der er tidsbesparelse i ved at skal lade være at sætte de her papirsugeforkanter op, men lade systemet de her ZBD-brikker med Breeze-systemet styre skiftningen af priser, både i dagligdagen, når man har enkelte varer, der skifter 1, 2, 3 nu her nu, eller når man har op til en kampagne, der starter og slutter, skal ikke ud og fjerne eller sætte de her nye eller sætte de her papirsugeforkanter op, men lade systemet styre det hele, så der er en klar besparelse i det. De her nye fuldgrafiske hyldeforkanter giver os mulighed for, at vi kan have informationer på de forskellige overlays, som er på brikken, såsom vi kan begynde at styre noget med space management, noget med facing, det vil sige per produkt, hvor mange facing, altså mange enheder skal det have på en hylde. Selve det at kunne styre det hele håndholdt ude i butikken med en scanner, du kan fysisk linke varerne, du kan ændre varerne, du kan styre det hele på en eller anden måde, end du er vant til. Det er, jeg har kun et ord omkring, det er simpelthen kanon. Det kan ikke blive bedre. Her hos Eurospar i Søhus nær Odense er Delphi's løsning med ZBD's elektroniske hyldeforkanter blevet implementeret i butikken. Vi mødte købmanden Thomas Rasmussen ude i butikken for at høre om hans oplevelse med løsningen. Jeg hedder Thomas Rasmussen og har Eurospar i Søhus her. Og vi er cirka 85 ansat, har 8.500 varenummer i butikken og ligger lige lidt uden for Odense på Fyn. Vi har sparet meget tid på, at vi har fået de elektroniske i forhold til papir, fordi nogle gange så glemmer de skiften, så kalder de op fra kassen, at jamen, nu er der den pris og den pris, vi lige skal løbe ned og tjekke og frem og tilbage. Og det har vi slet ikke noget af mere. Den samme pris, som er i kassen, er også på hyldeforkanteren. Vi sparer det vil skyde på en 10-12 timer om ugen i snit på at have de elektroniske i forhold til de gamle dage. Jamen, kunderne er blevet meget glade for dem, fordi der er ingen fejl op ved kassen, når de kommer derop. Det er det samme, der står på hyldeforkanten, som er prisen i kassen. Der havde vi store problemer før med, at vi glemte at sætte dem op. Men det fungerer helt perfekt. Ja, det er meget enkelt at få dem sat op. Altså, der skal lige lister på, så skal de bare trykkes på. Så skal de lige scannes, og for de 6.500, som vi har her i forretningen, tog det cirka 8 timer at få dem alle sammen sat op. Så det går rigtig stærkt. Og butikken kunne være åben til lige med, at vi skiftede rundt, fordi vi tog bare skinnerne af efterhånden, som vi kom frem og satte nye på, og så var det i orden. Altså, jeg er helt sikker på, at vi sparer penge på prissætning og kampagner. Hele tiden har de rigtige priser i kassen i forhold til hyldeforkanten, og så sparer vi i hvert fald en medarbejder på ikke at skulle bruge alle de timer på ret ugen igennem. Selve Breeze System er et rigtig godt system, som helt elektronisk i forhold til de gamle, hvor man skulle hen og sætte labels på og alt muligt. Det hele kører helt elektronisk, og du kan næsten få det på hyldeforkanten, som du vil have, kunden skal se. Så det er et rigtig godt system. Her har vi et nyt display og et nyt produkt, der skal sættes til. Så vi scanner på display, tager varen, scanner der, og så er det bare op og sætte den i. Vi har fjernet en medarbejder efter, at vi har fået dem her, fordi
det bliver nemmere op ved kassen. Der skal ikke rende så mange medarbejdere frem og tilbage, og de skal ikke ind og sætte de forskellige på. Så det er vigtigt for os at finde ud af, hvor meget tid kan vi spare, ved vi har fået dem her. Og det skulle så gerne give 2 år, så skulle de være tjent ind. Jamen, da Sur også begyndte at interessere sig i elektroniske hyldeforkanter, der var vi 4 købmænd, de kaldte ind og var med til at undersøge, hvad det skulle være for nogle forskellige firmaer. Der var 4 forskellige firmaer inde i billedet, og der blev det Breeze her, som var den, vi valgte, og det synes jeg er et rigtig godt valg. Med Breeze System er det let for butikkerne at igangsætte kampagner. Lige så snart priserne ændres i butikssystemet, vil priserne på de elektroniske hyldeforkanter blive opdateret.